Oyster, oyster, du får mere for dine penge. Oyster, oyster, du betaler ingenting. Hej YouTube. Så er der redstone tutorial. Hvorfor jeg har bygget det her ud af græs, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, det er en piston der. I kan slet ikke se andet end det der. Sådan. I kan godt se, der er noget der, men ellers, det eneste den gør, tjingeling, den gør egentlig ikke, som, det er lidt kompliceret i forhold til, hvad det burde være. Vi går herover og prøver det. Så skal der være her. Dut og dut. Og dut og dut. Sådan. 4 bloks op. 4 bloks hen. 5 bloks hen. Fordi den skal være 3, så den 3 her. Fordi den ikke... der tæller den ikke jorden med. Så skal der være blok her og her og her og her og her. Og så gør vi det lige i dag. Dut. Sådan der. Så for at lave det, så skal man sådan herover. Eller vi starter herover vel. I tager 2 bloks, som vil svare til, eller 2 pistons, som vil svare til at være her, hvor der skal være 2 jord på. Så tager jeg 2 pistons og 2 pistons der. Altså den der, den skal vende sådan her. Og den der, den skal vende ind mod døren. Så skal du tage der, sådan for til det. Så på samme måde skal du gøre her, dut og dut. Og på samme måde herover. Og sådan der, det er bare lige for at gøre det lidt pænere. Så der, så skal der være et håndtag der. Og en dirt block der og der. Så den her, den vil aktivere det her nu. Så skal vi derhen. Så skal der være 1 eller 2. Det er selv. Den der skulle. Jeg må nok indrømme, det er lidt svært. Altså, hvis man ikke er ekstremt god til det. Så er der ligesom. Det er faktisk lidt svært. Jeg tror faktisk, det er sådan her. Vi går lige over og kigger igen. Den, der skal skubbe der, den skal være helt trækket tilbage. Og helt fremme. Og helt trækket tilbage. Okay. Den, der skal skubbe pisten. Den, der skal skubbe den der. Den, der skal være fremme. Den, der skal være helt tilbage. Og sådan der. Hvorfor virker det her lort ikke?
Jeg forstår det godt nok ikke. Altså, det er jo lige derovre, altså. Så hvis den bliver trækt en tilbage, hvad så? Ja, det virker nu. Ja. Det ser ikke magen se ud. Men det virker begge to. Det er en piston der, og en piston der skubber ud af. Ja. Ja. Yeah. Nå. Det her var en redstone der. Og hej YouTube. Ja. Hej hej.